Hallo, så er Basse Sossen her. Så i dag vil jeg begynde på en let's play. Og jeg har bare testet et eller andet helt random siden. Så lad os komme i gang. Så det texture pack jeg bruger hedder Traditional Beauty. Hvis så er det sagt. Det kommer nok også til at stå nede i beskrivelsen. Hvis det ikke gør, så må I godt sige det til mig, fordi ja. Så kan det være, at jeg sætter eller skriver hvad for et texture pack det er nede i beskrivelsen. Så men ja. Og hvis den her sådan, let's play får god respons, så kan det være, at der på et tidspunkt vil være world download, og måske er der også en, der kan komme med. Det ved man aldrig. Men i hvert fald i den her, der vil jeg prøve. Det havde jeg lige glemt. Og jeg er dårlig til survival, det skal bare lige ses. Men jeg vil i hvert fald prøve at lave noget med redstone i den her serie. Så det er sådan hovedmålet, eller ja, formålet med den her serie. Så kan det så være noget forskelligt, jeg laver med redstone. Men ja. Men i hvert fald, det her, det er første episode. Fordi, ja. Jeg er lige begyndt at optage. Men det kan godt være, at jeg på nogle tidspunkter bliver sådan lidt stille, men nogle gange har jeg bare ikke super meget at snakke om. Det kan også være, at der nogle gange bliver cut ud. Det er enten fordi der skal eller noget retarderet, eller fordi at jeg er helt stille. Men nogle gange kan det nok også være, at jeg er helt stille, og jeg så ikke lige orker at klippe det ud. Så det må jeg leve med. Men nu har vi i hvert fald masser af træ. Først og fremmest, så tror jeg, det vil være en hov. Jeg tror først og fremmest, at vi lige skal lave et svær. Og så sådan en der. Dø! Så tager vi lige den her med ned. Dø! Vi kunne også få brug for nogle sheets. Så med mindre vi skulle være meget heldige at finde en landsby. Det kan også være, hvis der bliver klippet ud, at nogen fra min familie sådan kommer ind i forstyrre. Så okay, det lægger lidt. Lad os bare sige, man kan sætte dem højere op. Lad os prøve at sætte den her ned til 60. Nej, hjælper ikke. Lad os se der. Vi behøver ikke noget tog over det hjælp. Det hjælper meget. Jeg kan ikke engang lide tog. Det er bare irriterende. Men måske installerer jeg også mod. Jeg har allerede Optifine. Så har jeg også Camera Studio, men det kan jeg ikke bruge til så meget. Men i hvert fald,
Jeg burde nok snart grave ned. Okay, jeg tror bare, jeg graver ned nu. Her. Det ser ud til at være et godt sted. Så har han økse til lige at tage mit crafting table med. Jeg ser lige hjernen er på bright. I kan nok ikke se særlig meget lige nu. Jeg tror faktisk, at jeg hugger noget træ, som jeg lige sætter til at brænde, så jeg har noget charcoal. Vi kan sætte den lige der. Sådan. Det må være nok. Jeg kan lige sætte dem her og lave torches ud af det. Sådan, det bedre. For eksempel på sådan nogle her områder, der kan det godt være lidt stille. Så jeg tror, jeg speeder videoen op herfra, til at det er, at jeg finder noget spændende. Hej. Okay, så det jeg har fundet, det er, at jeg har lige lavet det her sted. Men i hvert fald, det jeg har fundet, det, jeg kan høre noget. Og jeg ved, hvor det er, men jeg prøver sådan at komme hen til det. Jeg tager lige noget jord fra. Sådan. Der var ikke særlig meget sejt.
Jeg har kun fundet lidt kul, så har jeg egentlig ikke fundet mere. Nå, men jeg har trods alt fået lavet det her lille sted. Hvor jeg kan have chests og alt muligt. Jeg nu vil have. Jeg tror faktisk lige, at jeg laver nogen. Har jeg ikke lige brug for? Har jeg ikke lige brug for? Sådan. Jeg burde nok lave mig nogle flere pickaxe. Jeg lavede lige 4 økser. Det var lidt dumt. Nå, så har man da altid dem. Sådan. 2 tror jeg nok. Men lad os fortsætte dernede af. Her der kan man også bare lige tage noget med sådan der. Så iron. Endelig. Det tog godt nok sin tid at finde det. Det sætter lige til at smelte. Okay, der gik ikke lang tid. Altså, jeg gik sådan lidt ned, og så i stedet for bare speed up, så har jeg lige klippet det ud, fordi at det sådan lader lidt, hvis I skal. Ja, i hvert fald. Men det var få sekunder, som jeg. Jeg kan tydeligt høre noget. Herovre. Jeg kan stadig høre det over i højre side. Er der virkelig? Sådan her højre. Der er gravel. Det plejer at være tegn på en grotte. Så jeg ved egentlig ikke, hvor højt mit den her vej, og der er også en enderman. Og nu går de bare helt berserk. Jeg ved ikke helt, hvor de er. Jeg har fundet stedet. Og det er det samme sted som før. Oh my god. Nå, men jeg tror, at det, jeg vil kalde det for første. Oh fuck.
Jeg hørte det. Men jeg kan virkelig ikke. Jeg ved ikke, hvor de er. Mere til højre. Her. Jeg havde den der lyd. Her! Jeg har fundet det. Der er en zombie. Og en edderkop. Au, for helvede. Dø! Dø. Ah, oh, fuck. Der var en creeper. Come at me. Der er også et skelet, kunne jeg høre. Dø. Der er aldrig nogen Interpols. Yes, lapis. Nå, men jeg tror, at det var alt fra for den her gang, så jeg går lige op med alt det, jeg har eller, jeg har ikke fået særlig meget, men det, jeg har fået, det kunne jeg ikke tage, og ja, så tror jeg egentlig bare, at vi slutter. Så hvis I vil se mere, så må I godt skrive det i kommentarerne, eller like den her video. Og hvis I ikke vil se mere, så bare lad være med at skrive noget. Gætter på. Så vi skal lige have lavet en dør. Nej, ikke fra den tid. Og så tror jeg, at... Vel. Yep. Sådan. Det tror jeg var alt. Så farvel.